Hej og velkommen til Klimax, en serie fra videnskab.dk og Tjek, hvor vi finder svar på, hvad der rent faktisk batter, når du vil gøre en forskel for klimaet. Mit navn det er Hamid, og i dag skal det handle om skrald. For hvad er egentlig det allerbedste, du kan gøre med dit skrald for at hjælpe klimaet, det finder vi svar på i dag. Og så skal vi også tjekke ud, hvor god min medvært Signe, hun er til at sortere sit skrald. Nu ringer jeg lige til min medvært Signe, fordi vi under de her omstændigheder med corona ikke kan besøge hende, så nu tager vi den lige over FaceTime. Hej Signe. Hej, hej. Vi vil gerne lige vise dem derhjemme, hvordan du sorterer dit affald. Altså, jeg har jo ikke det helt store affaldssorteringssystem, men jeg kan lige vende kameraet rundt her. Jeg har faktisk bare en skraldespand. Den er ikke helt fyldt, men du sorterer i det? Ja, altså sådan nede i min gård, så har vi sådan nogle skraldespande til pap, og jeg tror, jeg har noget plastik og glas og sådan noget, så hvis jeg har pap, så tager jeg det med dernede. Jeg har også noget liggende nu. Det stiller jeg faktisk bare sådan her i hjørnet, når der er noget pap, der skal smides ud. Hvis du selv skulle bedømme det, hvor god er du så fra en skala på 1-10 til at sortere affald? Og du skal være helt ærlig, Signe. Altså, det er jo lidt svært at sige, fordi jeg har jo kun en enkelt skraldespand her. Altså, jeg tror, jeg er en stabil sådan 4. En stabil 4, det er da under mivet. Men det er fordi, at jeg ved, at der er nogen, der har skraldespand til sådan madaffald og sådan noget. Og det har jeg ikke, så derfor så får jeg det ikke rigtig sorteret, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja, jeg tror også bare, det der med, at jeg ikke helt ved, hvor meget det egentlig gør, altså sådan at affaldssortere. Jeg ved da ikke, hvad de gør med det, når jeg er smidt din skraldespand. Nej, det er det. Men det er det, vi finder svar på i dag, jo. Hvis vi alle sammen putter alt vores skrald ned i samme skraldespand og bagefter ned i containeren med restaffald, så bliver det hele kørt direkte til forbrænding. Det gode ved at forbrænde affald sammenlignet med at genanvende, det er, at varmen fra forbrændingen bliver udnyttet til at lave fjernvarme og el til de danske hjem. Det dårlige ved at forbrænde affald sammenlignet med at genanvende, det er, at der dannes CO2. CO2'en leves ud af atmosfæren, og det er ikke helt godt for klimaet. Det er heller ikke helt godt for miljøet, for med røgen fra forbrænding følger der små mængder af kemiske stoffer kaldet tungmetaller og dioxiner fra affaldet og med ud i vores miljø, og det kan altså i længden være sundhedsskadeligt for os. Men klimaet og miljøet er faktisk ikke de primære grunde til, at vi affaldssorterer og genanvender. Det vender tilbage til lige om lidt. Hvis vi i stedet sorterer det affald, vi kan genanvende, bliver de forskellige affaldstyper hentet af kommunen og køres videre til affaldsbehandlere rundt omkring i landet. Dit bioaffald, altså f.eks. dine madrester og teposer, bliver blandet sammen med vand og gjort fri for urenheder, blandt andet de poser, du putter skraldet ned i. Og ja, du hørte altså rigtigt. Posen bliver også sorteret fra, og jeg snakker om den grønne bionedbrydelige slags, men det vender vi straks tilbage til. Bagefter bliver det bioaffald dannet til biogas. Det bruges til varme og el. Resten af bioaffaldet bruges til gødning, som sprøjtes ud over markerne. De ikke-organiske materialer, altså papir, pap, glas, metal, plastik osv., bliver sorteret ud og behandlet, så det kan indgå i produktionen af nye materialer. Det kunne fx være, at dine tomme ølflasker bliver til nye ølflasker. Ulemperne ved affaldssortering er selvfølgelig, at det er langt mere ressourcekrævende, end at bare smide det hele et sted hen, f.eks. til forbrænding. Men faktisk viser beregninger fra DTU, at vi alt i alt udleder lidt mindre CO2, når vi sorterer og genanvender affald, end når vi brænder det, fordi at selve forbrændingen udleder CO2. Hvis du i stedet sorterer 8 leverpostejsbakker til metal i stedet for restaffald, så skåner du miljøet for en CO2-udledning svarende til en tøjvask. Så altså, for klimaet er det lidt bedre at sortere affaldet end at brænde det, som er de to primære ting, vi gør i Danmark. Men som sagt er det slet ikke klimaet og CO2, der er det vigtigste ved affaldssortering. Det vigtige er, at vi genanvender så mange af vores ressourcer som muligt, i stedet for at brænde det hele af. Og mange steder i verden deponerer man bare sit affald, hvilket vil sige, at man faktisk bare smider det ned i et stort hul. Hvis man spørger de tre forskere, vi har talt med til denne her video, er det slet ikke diskussion, at man skal genanvende de ressourcer, vores affald gemmer på. Faktisk er det nødvendigt, hvis vi også vil lave metal, plastik osv. i fremtiden, fordi vi har ikke ubegrænsede mængder af det. Den gode nyhed er, at ifølge Miljøstyrelsen sorterer vi omkring 60% af det affald, vi har i Danmark. Den dårlige nyhed er desværre, at det kun er noget af det, der bliver genanvendt til nye materialer. For eksempel genanvender Danmark reelt kun mellem 22-26% af det plastik, vi sorterer. Det viser den her rapport fra DTU, som de har lavet fra Miljøstyrelsen. Det skyldes, at rigtig meget af det plastik, vi smider ud, er dårligt egnet til at blive genanvendt. Og så ender det alligevel med at blive kørt til forbrænding det meste af det, selvom vi har sorteret det. En af grundene til, at plastikskrald ofte ikke kan genanvendes, er fordi det kan være sammensat af flere forskellige plastiktyper. Når det sker, får det genbrugte plastik en dårligere kvalitet, og det er det, vi kalder for downcycling. Hvis vi bliver ved med at downcycle alt vores plastik til dårligere plastik, som vi gør langt hen ad vejen lige nu, så ender vi med at løbe tør for den gode plastik. Problemet gælder altså også andre materialer som metal, pap og glas, men det er altså størst ved plastik. Løsningen på downcycling-problemet er ikke fundet endnu, men man arbejder på at udvikle materialer, der bedre kan genanvendes. En del af løsningen kunne også være, at vi erstatter noget af det plastik, vi bruger med bioplast, så det kan nedbrydes sammen med dit madaffald. Men det bioplast, vi har nu, nedbrydes så langsomt, at det praktisk talt ikke bliver nedbrudt. Og det var også derfor, jeg sagde tidligere, at dine bioposer også bliver sorteret fra. Så
Så selvom der er en udfordring ved at genanvende materialer optimalt, så kan det altså godt betale sig for klimaet, miljøet og vores ressourcer at sortere affald. Mens vi venter på nogle smarte løsninger på de her udfordringer, har vi spurgt forskerne om de bedste tips til, hvad du kan gøre. Alle forskernes tips har vi samlet i en liste, som du kan tjekke ud i beskrivelsesboksen. Vi har også linket til en flot plakatudgave af listen, og den kan du lige printe ud og hænge op derhjemme. Jeg har været så sød, at jeg har sendt en plakat hjem til Signe. Lad os lige prøve at ringe til hende og høre, hvad hun synes om den. Hej igen, Signe. Hej igen, Hamid. Vi er snart færdige med den her video, og jeg ved, at du har fået en rigtig flot plakat op at hænge. Kan det passe? Ja, det har jeg. Vil du lige se, hvor jeg har lagt den? Det vil jeg rigtig gerne se. Jeg har den nede i min skuffe, hvor jeg har alle mine sådan nogle køkkensæt, ja. Og så ligger den her oven på min sådan genanvendelige skuffe. Nå. Så er der styr på det jo. Ja, lige præcis. Jeg tænkte, at det var sådan lidt i samme familie her. Så den ligger i den her skuffe. Signe, jeg ved, der er noget, du gerne vil fortælle os. Ja, det er der nemlig, fordi man har selv mulighed for at vinde den her plakat, hvis man deler et billede på Instagram af sin egen skraldesortering, og så skal man huske at bruge hashtagget Vis dit skrald, og så har man altså mulighed for at vinde den, hvilket er ret nice. Signe, den sidder lige i skabet. Tusind tak for det. Vi tales ved, ikke? Selv tak. Vi ses. Det gør vi. Hej hej. Det var alt for i dag. Hvis du lærte lige så meget som jeg gjorde, så giv et like til videoen, og hvis du ikke allerede gør det, så husk at trykke på abonner-knappen. Mit navn er Hamid, og jeg glæder mig til at give dig mange, mange, mange gode klimaråd i næste afsnit af Klimax her på Tjek. Vi ses. Klimax er støttet af Novo Nordisk Fonden og produceret af videnskab.dk. Vi får vores viden fra forskere og fagfolk, og du kan se de specifikke kilder i beskrivelsen lige nedenfor.